Det var Danmark fra sin værste vejrlige side, der modtog paven i formiddags. Spejderne hunde frøs under åben himmel. Den officielle modtagelseskomité havde det lidt bedre med tag over hovedet. Og det første, der åbenbarede sig fra det indre af pavens fly, var der også en paraply. Og så var det jo, det skete. Det, der ikke må ske, men som kaster et så formildende skær over officielle begivenheder. Pave Johannes Paul II blev modtaget af statsminister Poul Schlüter, den katolske biskop i Danmark Hans Martensen og flere honoratiores. Your Holiness, it is indeed an honor for me to welcome you on behalf of the Danish government. Poul Schlüter betonede det specielle i, at dette er vores første pavebesøg. Han fortalte om traditioner for religiøs frihed herhjemme og roste pavestaten for dets bidrag til sikkerhed og samarbejde i Europa, og paven personligt for hans indsats for at bedre forholdet mellem øst og vest. Mr. Prime Minister, dear people of Denmark, it is with distinct pleasure that I greet you and all the people of Denmark. I have come to Denmark as the Bishop of Rome, as a minister of the gospel of Jesus Christ, and as one who is committed, as you are committed to the search for authentic peace in our world. 200 katolske skolebørn, der var mødt op til velkomsten, kom i nær kontakt med paven. Det gjorde folk i Fredensborg ikke. De fik et hurtigt glimt af limousinen, da den kørte op til slottet, hvor dronningen og prinsen tog imod. På Fredensborg havde paven et kvarter, og på den tid nåede han at tale lidt med regentparret på fransk. Mange berømtheder har ridset deres autografer i glasruderne på Fredensborg, og der var lagt en løs glasrude frem til paven, så han kommer til at indgå i samlingen. Vi ved ikke, hvad der blev talt om, da pressen havde forladt den gule salon, men her er, hvad paven kunne sidde og kigge på under samtalen.